Nummer 14, Karl Heide Mikkelsen. Nummer 16, Khaled Liban Mohammed Ali. Nummer 17, Christoffer Ede Bak. Nummer 21, Johannes Birkegaard Hansen. Nummer 22, Jakob Trunk Friis Nielsen. Nummer 26, Valdemar Nørgaard. Nummer 28, Adam Ali. Nummer 29, Aske Torp van Ransbæk. Det er det bedste, vi kan finde her. Til dagens kamp, der har musik. Nummer 2, Philip Reinholdt Blikfeldt. Nummer 5, Laurits Friis. Og nummer 6, Philip Sørensen. Hjemmeholdet Silkeborg IF, de stiller med følgende spillere. Med nummer 3, Magnus Hansen. Nummer 4, Oliver Mouritsen. Nummer 5, Emil Thyregod. Nummer 7, Frederik Nedergaard. Nummer 8, Rasmus Rosenlind. Nummer 9, Magnus Bøtger. Nummer 10, Jakob Lerhøj Larsen. Nummer 14, Andreas Timmermann Bonen. Nummer 15, Kalle Goskesen. Nummer 16, Philip Sas de Sosa. Nummer 18, David Brunsbjerg Christensen. Og på bænken har Silkeborg i dag nummer 11, Christian Lyrskov. Nummer 12, Lasse Kajhøj. Og nummer 13, Jonathan Pram Reserverne. Dagens dommer, det er Carsten Gammelvind. De gad sgu ikke sige reserverne. God kamp til jer alle sammen. Og jeg kan da lige sige også, at forældreboden hernede, om 10 minutter, så er de klar med kaffe. Det kan godt gå op. Der kan købes sodavand, der kan købes vand. Og her om en lille times tid, så starter vi grillen op, så sælger vi frankfurter fra Silkeborg slagteren. Og der er jo også lidt lækkert i form af chokolade. Så kan den jo godt fylde nedad, hvis den er sådan. Ja. Nej, jeg tror, vi skal vende den om. Så kan den jo gøre sådan her og vende sig om. Eller hvad? Hvis vi gør sådan her. Hvor vi dør. Nej, den kan den stadig ikke. Hvordan kan man det? Vi mangler en linjedommer til. Og så vi vender den om. Vi har fundet en. Tak for det. Nej, det er bare på den. Hvis vi vender den her om. Og kameraet om. Hvad fanden går vi da? Nu kan vi ikke få det. Fuck det, vi skal bare stå sådan her. Jeg filmer dem her. Du siger lige, om jeg filmer dem. Jeg ved det virkelig ikke. Du filmer det lige nu. Ja. Jeg kan ikke se ham manden, der har bolden, men det er fusk. Ej, det synes det værste job, det er filmen. Ja. Jeg skal bare holde den her ned hele tiden, så styrer du det, ikke? Jo. Jeg holder den ned, så styrer du. Vi skal lige passe på, at den ikke falder ud over der. Det er også bare sådan ustabilt, det her. Ja. Nu kan jeg ikke lige se noget. Jeg ser noget, når jeg filmer. Ja, den filmer. Kan du godt tage den? Ja. Ej, det er bare så skæmt. Det her tårnen. Og prøv at se det så. Det er godt, det ikke bolden ikke over i den her side. Ja, ellers er det lidt for smart. I halvlejen, der prøver vi også lige se, om vi kan gøre det. Ja. Jeg ved ikke lige, hvad du vil gå ud igen. Nå, men vi kan godt stikke med den. Fingeren. Ja. De kræfter med de bedste filmer, der har været nogensinde. Ja. Det tvivler jeg stærkt på, vi er. Kan vi ikke holde det normalt, så vi kun se halvdelen af banen. Lort. Kan man ikke zoome, så zoomer vi bare en bold, med har bolden. Bare sådan ind på deres ansigt. Det var faktisk sådan lidt sjovt.
Hvad gør de den der normale filmer, altså den der er ansat til at filme kampene? Sådan film. Tempo. Jeg håber ikke, de kan høre, hvad vi siger. Nej. Kan I høre, hvad vi siger? Hvor er bolden? Hvis den skulle have lagt, så skulle bare dreje sådan hurtigt. Kan du godt se noget? Ups. Hvad var det? Hvad? Hvad var det? God musik. Det var fed musik. Jeg ved ikke, hvad for en sang det var. Jeg aner ikke, hvad for en sang det var. Jeg får krampe i mine arme, når jeg gør det her lort. Kan du også godt se, at der er hegn, der er spejlet muligt? Jamen, det kan vi sgu da ikke for. Det ville faktisk være bedre, hvis vi bare filmede ned på jorden, tror jeg. Jeg får sgu da krampe i min fucking arm. Please, score. Så det der kamera, det bare falder ned. Det håber jeg virkelig. Så det er altså ikke vores skyld. Jeg har altså aldrig prøvet det før. Og jeg har aldrig set et kamera, eller jeg har aldrig stået op. Jo, måske nej, det har jeg ikke. Jeg har aldrig filmet det, så kan Så man kan se ham. Stadig kan man ikke se. Det er lige sgu ikke Det kan altså ikke dreje sig mere end det her. Ville det egentlig ikke være bedre, hvis man kunne holde det i hånden, når jeg så det ryst? Ja. Det var bedre, hvis vi havde noget at vente deroppe. Jamen, det nåede vi jo ikke, fordi det var faktisk ret svært. Fordi det sad fast eller sådan noget. Vi vidste altså ikke, hvordan man skulle komme herop. Nej. Er det sådan, der... Jeg troede sådan... Først så tænkte jeg sådan, at man skulle prøve hele vejen op ad siden. Ja, det tror jeg også. Heroppe, så ville det bare være sådan... Så ville man skulle vælge. Kan man se det? Han der mundmand, han er bare sindssyg. Kunne de ikke bare hente sådan en stige i midten? Score. Hvordan skulle jeg sige ja? Hvad? Det var, han spurgte, om han kunne klare 2. Det var, hvordan han skulle sige ja. Jeg kan også klare 3. Ja. Jeg tror, det bliver det dårligste, jeg nogensinde har filmet. Jeg skal stå sådan her og holde den hele tiden. Ja, det er fandme det er et problem, der. Vi skal stå i en halv time. Jeg skal stå en halv time og holde det her. Hold det her lort over. Jeg er faktisk også ret bange for, at det her vælter. Ja. Sådan, jeg er bange for at se, at den her... Det ryster mega meget, hvis den bare sparker ud over. Prøv at se, så det der ben kommer der. Bare der lille der. Det gjorde mig ikke, så ikke godt. Filmer vi dem egentlig lige nu? Det tror jeg ikke, vi kan. Vi burde altså være professionelle filmer. Altså, ja. Vi skulle bare have et bedre kamera, så... Ja. Bedre kamera og et bedre sted. Ellers så skal vi bare vide, hvad det man gør. Ja. Prøv at tænke at filme kampene deroppe fra, ved der var lysmesterne. Sådan skulle man egentlig komme derop. Det er meget ustabilt. Kunne de ikke have lavet sådan et bedre tårn? Ja, lidt bredere måske. Ja. Prøv at tænke, hvis man bare står sådan 4 heroppe. Stiv. Jeg vil nødt til at lige komme ind og filme for os. Det er sådan lidt flyer nogle gange. Han er virkelig god, ham der. Jakob. Ja, det er
den lille. Good job. Kan vi ikke se sådan noget? Jeg tror vi vil. Tyren ikke så højt over. Øj. Kæft, det er lille sted. Kan vi få sådan score 5 mål? Sådan lige efter. Vi troede bare lige, vi skulle sidde... Det er et lortested der. Det er det værste, jeg nogensinde har prøvet. Prøv at se. For helvede, Alexander. Alexander, kan du se, om der filmer derovre? Hvad? Filmer den derovre? Det gør den vel. Hvad? Det skal vi. Skal filme? Vi skal filme. Og jeg er bange Og vi ved ikke, hvordan det fungerer, så jeg skal stå og holde det op, sådan at... Og vi ved faktisk ikke engang, at den filmer lige nu. Vi er rimelig sikre. Der står Rick. Ja. Og det betyder vel recording, tror jeg. Ja. De kan se den lige nu. Vi holdt den så længe på midten. Ups. Hej. Hej. Min far har prøvet derfra, tror jeg. Hvad? Far har prøvet derfra. Han vil lige godt igen. Så Hansen, det er bare lige... Ui, det var tæt. Mega tæt på. Nogle gange så skal man bare lige sådan tage lidt tid for ens øje og fokusere på, hvor bolden er. Så. Der står sådan inde på midten af recording. Det er jo, jeg tror nok, jeg er ret sikker på, at den optager. De kan ikke se en skid. Og nu kan det godt se noget. Det er fordi, vi er Spider-Man. Vi er ninjaer. Ja. Vi kravler sådan op ad siden og så over. Det er rimelig farligt. Ja. Der er ikke plads. Det ved jeg faktisk. Ja, hvis der kommer sådan en tom dreng op. Hvis man gør sådan her. Fuck, man. Det er skræmmende. Jeg er faktisk bange for, at det vælter. Men jeg gør det alligevel. Altså, jeg er ikke bange for at selv vælter. Jeg er bange for, at kameraet ligesom går af eller sådan noget. Vi filmer bare slet ikke for bolden. Filmer vi lige nu? Ja, det gør faktisk. Super. Jeg står bare sådan her, så drejer det sådan lidt. Jeg kigger ikke derpå. Nej. Jeg kigger sådan ud over. Ser kameraet bare derhen. Nu skal vi nok bruge den her lidt. Kom så, Andreas, du kan godt klare dig mod 4. Nej. 2, 3, 4. Jeg kan du godt klare 2 alene. Gud kort. Gud kort. Der skal jeg ned i 10 minutter. Det er sgu da pisse godt. Vi har ham 10. Han skal ud i 10 minutter, ikke? 10. Hvad? Ja, der står 4-0. Spiller nummer 28, Adam Ali. Adam Ali. Han spurgte, om det passede, der stod 4-0, fordi der står 4 derovre på det. Så jeg sagde bare ja. Ej, der står 0-0. Men der kommer til at stå 4-0. Der står 4-0 om lidt. Til Lysingen. Og filme bolden lige nu. Det ved jeg ikke. Det bliver den værste video nogensinde, det her. Ja, men nu håber de får noget med. Ja. Der er heller ikke noget, der er værd at plukke ud endnu. Nej. Skadet begge to. Ja. Hvad?
Og vi faldt ned fra tårn sidste gang. Ja. Gjorde vi ikke det? Jo. Kom så. Det er kræftigt. Kom så. Det er hver film. Høj. Kom, buddy. Ja, spil ind. Se nu på det. Deres træner, der skriger bare. Ja, og ham der. Jeg filmede lige det der. Sådan det hele. Ja. Det gør jeg faktisk. Det er mega irriterende at være udskiftet nogle gange, fordi så skal man bare varme op i sådan en mega lang tid. Ja. Chris Hansen. Han stopper lige. Cheeky. Var der tog han med hånden der. Der var gult der, men så der var der ikke engang frispark. Nøj. Kan du se engang, at Jonathan han tog den lige ind til sig. Så var der frispark til de andre. Godt, Emil. Filmer vi den ene? Jeg kan godt se Kalle, nej, man kan ikke se Kalle. Ikke Kalle, man kan ikke se noget af det, han gør. Vi kan ikke se bolden. Bare sådan overhovedet ikke se bolden. Kom igen. Nu kommer jeg til den der bjælke. Nej, jeg skal ikke se det lige nu. Nu kan det godt se. Okay, nu styrer du lige over den. Jeg er ikke så god til det. Altså, jeg godt. Ej. Jeg tror søsteren. Og nu kan jeg lige holde. Ham der målmanden, han er jo bare geni. Fingerpause. Han er målmanden, han er jo bare sindssyg. Men altså godt være. Han redde ikke lige noget der, men. Sådan, nu har jeg lige strukket mine fingre lidt ud. Jeg er sådan ret varm til, at der er halvleg lige. Ja. Man kan lige præcis se ham der. Nu kan man ikke se ham. Han er forsvundet. Godt Pelle. Ja. Okay. Sådan der. Og den sidder heller ikke stabil overhovedet. Andreas, han tog lige noget Philips ven. David, han tager sådan noget. Sådan sidder her. Nu sidder han. Selvom man sidder elendigt frisk. Godt taget, Philip. Du har øjne. Så sætter jeg mig ned. Så her. Kunne det her sådan lidt være også så på den anden side? Ja. Sådan der sådan en skygge. Ej, prøv at se det der. Det var også bare totalt skævt. Det er totalt skævt. Kom så, nu skal den ind! Nej. Kom så, lort. Og fingerpause. Og Jacob. Jeg skulle bare lige have den med der. Fingre så dybt. Hvad satan, Jacob? Det var rigtig godt kæmpet igennem. Tre mål. Prøv at se den her. Jeg tror ikke, der er så mange, der får lov at være heroppe. Det er kun nemlig stoler rigtig meget på. Ja.
Jeg ved det faktisk ikke. Men rygten brænder bare. Ja. Mega meget. En undtagelse. Det er Johannes, kalder man Joe. Jeg føler bare, at vi sådan ikke ret højt op. Vi er faktisk sådan... Faktisk rimelig højt op. Ja. Skal vi ikke hoppe det her eller noget? Skal jeg kraftigt med, ikke? Nej. Jeg brækker sgu begge mine ben til. Ja, det gør jeg. Skud. Nøj! Fuck, det var godt taget, mand. Jo, vi fik det på video. Gjorde vi det? Ja, vi gjorde. Lige præcis. Vi fik det næsten ikke med. Fuck, det var godt taget, mand. Men det var fandme også godt skud. Filmer vi for målet lige nu? Ja. Jeg har indstillet den. Kom lige på den. Hvis han havde tænkt på, han kunne næsten have scoret med det. Oh. Triple. Ja. Oh baby, it's not triple. Kom nu. Skal vi ikke sidde herovre ved halvlejen? Men hvis jeg skulle sidde deroppe, vi går. Fuck, Jeg vil falde her. Jeg begynder at græde. Det tror jeg så. Silkeborg IF foretager 3 udskiftninger. Udgår nummer 7, Frederik Nedergaard. Nummer 10, Jakob Lerhøj. Og nummer 8, Rasmus Rosenlind. Ind kommer nummer 11, Christian Lyrskov. Nummer 12, Lasse Kajhøj. Og nummer 13, Jonathan Tank Iversen. Ej, det var... Nej, okay, det var 11, 12 og 13, der kom med. 11, 12 og 13, men den rigtige nummer 13 ved vi alle sammen jo med. Det er Jonathan. Nej, det var mig. Godt det der. Så er der hjørne. Vi filmede bare sådan midten der. Vi filmede sådan herhen. Fanden var svært det her. Ja, med frygt. For at falde ned. Prøv at se, man kunne bare lige falde ned her. Det er ret løst. Ej, prøv at se, man kan dybe det. Ej, prøv at bare se. Hey, filmer vi det her? Ja. Godt. Den der. Det er det, vi sagde sikkert, hvad det skete. Sådan der. Der er lige nogen, der ringer til mig og holder den lige den op. Ja. Nej, bare der skriver igen. Hvordan går det nu? Jeg skriver lige, hvordan det går. 0. Snart. 4-0. Det er bare sådan det værste job, det er at stå og holde med. Ham der dommeren der. Der er gået langt.
Ja. Jeg tror nok ikke, der er, hvis han ikke er kommet ind. Har du gået 12 minutter, dommer? 12 minutter. Langt over 12 minutter. God dommer. Jeg tror, vi filmer det. Men de sparker langt, så... Se, jeg vidste det. Og det ved de også. Så det synes jeg ikke er det. Kost Lasse. Lasse han er bare... Bister dem bare. Nøj. Filmede vi det? Ja. Jeg er altid bange for, at vi ikke filmer det. Og så kigger jeg altid, og så er jeg sådan, ja. Men nogle gange kan man godt sige nej. Herude, så kan vi bare overhovedet ikke finde noget ude på højre side. Lidt for dem i højre side. Ja. Det kan vi måske også finde ud af, hvordan vi kan rette den ned af. Ja, vi har fundet ud af, at vi kan bare ikke rigtig få det af. Ja. Vi var også rigtig gode til det. Vi skal bare lige gøre det i pausen. Så stopper vi med at filme, og så gør vi det lige. Easy. Der står easy på siden. Men det er ikke ret easy, det her. Nej. Jeg er bange for, at hvis vi rykker på noget, vi taber noget. Ja, jeg er sådan virkelig bange for det her kamera, der bare rører ned. Ja. Sådan Sony. Ja! Jeg går videre. Kom det sidste! Du spiller ikke godt. Så lad det! Kom så! Dalle, vi skal være klar! God aflevering. Nej. Nej! Fuck, det var en god aflevering, Hansen. Det skulle have været mål, den. Jeg vil tage min telefon. Det går stykker. Jeg skal ikke tage min mobil med. På de sidste 2 år har jeg betalt 600 kroner for at lade skærm. Jeg har flækket den 2 gange. Jeg har aldrig flækket. Det er også første gang og anden gang. Jeg har panselvæs på. Sådan en legende panselvæs. Ja. Jeg har tabt min telefon så mange gange. Jeg har også tabt den sådan her fra dernede til. Uden cover. Se så. Har du set, der kom sådan et cover, sådan, der er sådan mega dyrt. Men hvis man har det på, så kan ens telefon ikke gå i stykker. Du kan bare smadre den ned i jorden, og den går ikke i stykker. Det er sgu da smart. Men det koster sådan $1000. Hvad det må? Det er sådan virkelig dyrt. Det er fedt nok, man ikke kan ødelægge den, så kan man bare smide rundt med den. Altså, det gør Løsning foretager udskiftning. Udgår nummer 26, Valdemar Nørgaard. Og ind kommer nummer 6, Philip Friis Sørensen. 6. Skal vi filme den her, eller skal vi så dreje den ud af? Det er bedre, end at de får den der lige ud. Man kan bare ikke se bolden endnu. Jeg kan ikke gøre noget med den. Okay, jeg er klar. Det går noget, Måler! Tænk dig godt om, Måler. Ellers er der rød kort. Nej. Nej, nu er den der bjælke i vejen igen. Hvad gør vi? Det var det godt, han lavede. Jeg tror, vi skal rykke den lidt ud, sådan at vi kan se målet. Nej. Vi skal også lige passe på, at den ikke var det der. Sådan.
det der bare ikke sådan, hvad halvleg? Er det ikke halv? Der er halvleg, så der er jo en halv time. Jeg tror bare til min telefon. 11:30. Nu faktisk være halvleg, det her minut. Kalle! Yep. Halvleg, halvleg. Vi prøver sammen med Bunde. Eller ikke endnu, men altså. Vi har det meste spil. Hvorfor fanden gør man det der? Vi filmer ikke noget lille. Vi filmede derovre. Sådan! Men... Nej, ikke endnu. Du må godt føre sådan. Men... Det var heller ikke gået ind, tror jeg ikke. Måske har jeg fået de andre. Så har de køber de sådan fantastisk kreativ, der kan sådan alt. Men jeg tror altså, vi har vendt. Det tror jeg. Det vil nok forklare det. Og flok. Kan du lige se, der er dyr der? Lige flot derovre. Jeg kunne lige se, det Jonathan var i. Ad, sæt. Ja. Går det væk? Jeg så det var her, så hørte jeg ham. God på den kommer. Jeg skal bare lade sidde deroppe i krydset. En skud de andre. Godt lige skønne. Så skal det godt være godt til. Vi skal til at holde ind, mand! Godt læse. Det vil man så sidde ned i pausen. Men først skal vi lige have fikset venten om. Ja, hvis vi kan det. Det kan vi sagtens. Det er sådan der. Vi står lige med at... Hold da. Sådan, nej. Kan man godt se, hvad der sker lige nu? Ja. Kom så! Det håber jeg, man kan. Okay. Kom igen. Den godt. Kan man se det hele her, for den kan ikke gå længere hen af. Fuck, mand. Den kan ikke gå længere hen af det her. Sådan der. Nøj. Jeg kan ikke se målet. Kan du ikke se målet? Jo, det kan man godt, men jeg kan slet ikke. Ja. Sådan der oppe. Hvor fanden er bolden henne? Den er her, vel Lasse? Den har Lasse. Ja! Fuck, man! Okay. Ikke sparket. Og satan Lasse, mand. Nej, fuck, vi fik ikke filmet det, gjorde vi? Fik vi filmet det? Fuck, man. Sådan Lasse, mand. Sådan der man bare ingen. Det var Silkeborg IF, der bragte sig foran med 1-0. Målscorer nummer 12, Lasse Kajøj.
Sådan. Så jeg skruer til min far, så jeg Godt. Okay, sådan der. Og så Lasse. Ja, de har faktisk til. Kan du sætte den film? Ej, det står skævt, kamera. Nu så er det lige. Den filmer, der står væk. Kodingen. Du kigger nu, ikke? Fordi jeg kan ikke se det. Det er da et fedt tårn. Jeg glæder mig ikke til, at vi slipper ned. Nej. Du kan også prøve udenom. Det var en god bold. Fuck, man lige fik ikke filmet. Ups. Den var svært, der. Ja, hvad skal du? Ja, filmer du? Ja. Godt, Lasse. Ej. Godt, Magnus. Ja, se på det. Kan du sætte den filmer på derovre? Hvad? Kan du lige sætte den filmer på derovre? Ja. Dommer. Skal vi flytte lidt fra men så kan man se lidt mere herovre. Kiggen. Tak for det. Hey! Den sparker Lasse ind. Lysing foretager udskiftning. Udgår nummer 29, Aske Torp van Rensbæk. Og indkommer nummer 2, Philip Reinhold Blikfeldt. Silkeborg foretager også udskiftning. Udgår nummer 4, Oliver Moritzen. Og indkommer spiller nummer 10, nummer 7, Frederik Nedergaard. Nummer 10. De to taler os ret tæt på hinanden. Ja. Og jeg kan bare se, Lasse, han sætter den over. Hvor sætter han den anden? Han sætter den over i venstre side. Ja, venstre side. Det er skidt, hvis det er sådan, jeg bliver læst det.
det her. Ej, prøv lige at kigge. Man kan klikke det her af. Det gør du ikke, det gør du ikke. Jeg kan klikke dem af. Så det skulle ikke så stabilt, hvis man skulle klikke dem. Ej, prøv at se, de går rundt om. Prøv at se, de går rundt om de her dyr. Ikke, filmer den. Gør den. Den står Du har den nu? Ja. Jeg sørger lige for, at den sviger nedad. Fordi den falder mere og mere opad. Filmer nedad. Man kan godt se det. Og vi kan hænge i den her. For helvede, ikke sådan her. Nej, det gør det ikke. Okay, Ali. Nej, Filmer den. her skal vi bare holde den helt ned. Bare hold den ned, når de er herude, så kan man faktisk også se det. Og vi har alt spillet. Okay. Jeg er nødt til at stå heromme. Lysing foretager udskiftning. Udgår spiller nummer... Spiller nummer 10, Victor Frost. Og ind kommer spiller nummer 2, Philip Reinhold Blikfeldt. Silkeborg IF foretog 2 udvisninger ud i nummer 9, Magnus Bøtger, nummer 18, David Brunsberg Christensen, indkom nummer 10, Jakob Lerhøj Larsen, og Filmer den på målet nu. nummer 8, Rasmus Rosenlind. Og Philip. Han tager spørg folk til her. Jeg prøver at fikse til, men samtidig skal vi fikse det her. Bare jeg lader fikse det sådan. Lad mig lige til. I think it's fine now. Om 10 minutter. Lidt mere end 10 minutter. Okay, bare lad den være sådan her. Bare lad den være sådan her. Det kan vi ikke lade. Sådan. Nej!
kan lige filme med den nu. Og vi kan filme tiden direkte nu. Ej, vi kan filme dem her nu. Lysing, der er udlignet til stillingen 1-1. Målscorer nummer 8, Adam Ali. Nej, det var han, der kom ind. Nej, det var ham, der fik et gult kort. Nå ja. Vi havde dem sådan, og nu begynder de at have dem. Og det er skidt, for så skal jeg styre kameraet. Så væk med den. Kom. Vi står og spiller 3 mod 6. Alle, Tanner, Rasmus, Tanner, løb den bold, så eventuelt kommer. Så kameraet er for svært. Ej. Filme målet. Nå, lort. Nej, lukken. Kom lige rundt her, nu scorer de. Så kraftigt godt til. Når han virkelig tager det seriøst, så er det bare at skrive efternavn på det hele. Ja. Godt så. Yes, nu skal du lige være sikker på, at den filmer rigtigt. Kom. Så jeg slet ikke. Nej, for mig. Så også en stor. Jeg kan ikke se bolden. Nu kan jeg se bolden. Kom nu, Jacob. Hold presset oppe! Jeg kan bare ikke filme den her, fordi den her bil står her. Man kan godt stikke min hånd ind foran. Hvad? Ja, der kunne en finger ind foran. Og man kunne se den. Ej, vi kan filme. Måske. Den er ved at falde her. Så nu skal jeg skaffe bold. For satan. Nu må du jo lige. Kom nu, drenge. Det her, det er nogle verdensklasse. Prøv at se, Jacob! Du styrer den, jeg kan ikke se det. Nej, han skulle sætte skudt. Nej! Hvad fanden sker der, Jacob? Det var... Jacob, han skulle sætte skudt. Det var sgu da noget fejret. Ja. Ej, ja, han skulle lige have skudt der. Vi tager den her så. Så var en. Så et ind. Det er derfor noget, at vi slet ikke finder noget af den her.
Ikke ind til ham, når man presser. Se. Nå, det. Så kommer det. Det var faktisk ret hyggeligt at hænge i den her. Det er helt uhyggeligt at hænge. Nej, hyggeligt. Ej, for helvede. Den bøjer nedad. Vi tager så der kamera af, inden vi går ind. Ej, jeg troede lige, der var en, der stod her. Det skal jeg så også finde ud af det. Godt, Lasse. Ja, man sidder faktisk godt. De kan godt se det. Nej. Kom nu, spil. Bare langt til Jacob. Ja. Ja! Var det der tilbud? Hvor helvede er det? Og jeg tror ikke, det var der stod i det. Hvad er klokken? Vi har det på midten. Nej. Så blev det 2-1 til Silkeborg IF. Målscorer for anden gang. Nummer 12, Lasse Kajhøj. Jeg er ikke rigtig sikker på, at vi har filmet så godt. Nej, kom nu, Rasmus. Vi får 2-0, så lad os Nu skal I ikke være smart. Nu synes jeg bare, det er en stor betegning. Kom nu, drenge, først på den. Og der er 8 minutter igen. Er der 8 minutter igen? Ja, der står, hvor lang tid man har filmet. Vi har filmet i 22 minutter. Oh shit. Hvor er det der 8? Der står, hvor lang tid man har filmet. Og vi filmede jo, da den gik i gang. Så det må jo være
Jeg føler, at den her falder af, og så falder jeg sådan bag. Det her det er det bedste. Nej. Fedt, det var fandme farligt. Jeg kan ikke se mere nu. Har du den? Nej! Godt, Andreas! Godt, Andreas! Nej, det var sådan, altså. Jeg tror lige, det var mål. Jeg tror jeg. Filmet var derovre. Godt. Filmer du nu? Sådan, Jacob. Det er godt. Godt, Jacob! Kom igen. Oh, fuck, man. Filmer det ikke. Hvis de scorer et mål mere, så vil dem, der har scoret de fleste mål. Udgår nummer 16. Caleb Liban Mohammed Ali, og indkommer nummer 26. Caleb Valdemar Liban Nørgaard. Mohammed Ali. Godt, Rasmus. Nu begynder vi at have bolden. Ja. Usikkert, jeg glæder mig til at komme med. Jeg ved bare ikke, hvordan vi kommer med. Nej! Godt lavet. Men jeg filmede det ikke. Filmer du ikke? Jo. Jeg filmede det lige. Men hvis han har skåret, så havde jeg ikke filmet det. Filmede du det der, for jeg så det? Jeg filmede det. Det er dejligt, der er skygge nu. Det var bare overhovedet ikke filmet. Tørret deroppe. Men jeg kigger bare. Du filmer mål. Den var svært at finde. Hvor du sagde der? Der var sejt. Sæt mig herovre. Så kan jeg se.
Kom igen. Du synes heller ikke, der er så varmt mere? Nej, det tror jeg. Der er kommet en Var der målspark? Ja. Skal du gå hjem? Du skal se her. Du skal se her. Hvem har syveren? Vi har godt nok været tæt på at score til 3 mange gange. Et minut tilbage. 1 minut. Og hvis de scorer nu, gør jeg. Det her, det skal vi have med det hele af. Nej. Sådan, Philip. Sådan! Film bolden, når den er oppe, skal vi ikke? Det kunne vi kun før, da vi havde den modsat på. Fuck, man, det var det. Jeg troede lige, de ville score. Fanden er godt. 30 sekunder. Hvis de scorer, det kunne være så dårligt. Det kunne være så dårligt, hvis de scorer 30 sekunder tilbage. Vi startede med sekunder. Det var godt, hvis vi lige kunne score en gang mere. Ja, sådan lige nu. Nej! Kunne det der? Nej. Ups. Det kunne altså godt være, at vi filmede Lasse, men vi filmede ikke bolden. Jeg nåede her sidst. Så der vi slet ikke kan filme. Den er 10 sekunder over. 3, 2, 1. Jeg tror lige, han lader dem at score en gang mere. Har du nu? Ja. Men lad os lige få det sidste mål. Okay, vi begyndte ikke at filme 40 sekunder før. Godt, Rasmus. Hvad står der? Nu er der 31 minutter 10 sekunder. Jeg tror, at dommeren har glemt sig. Ham der, han gør den med. Han falder af lige når jeg er blevet sparket her. Nej, væk med den. Altså ikke sådan en film ligesom os, men sådan en film. Ligesom ham der. Nej. Den er sgu da over tid. 2 minutter over tid. Hvis de scorer nu ikke også, er det ufortjent. Jeg tror det. Nej, der er sat den. Godt, Hansen. Den fanden. Ej, de får lige det.
Et halvt minut over tid. Det er det, man kan gøre, man kan skifte ud imellem. Nu dommer flyt, dommer. Flyt nu, dommer. Ja! Sådan, mand. Og den er slut.